Sådan. Velkommen til vores Ask Us video. Første spørgsmål. Fra Maria ud. Hvem er den bedste af os? Af hvem? Af Mia og Maria. Mia. Virkelig. Benjamin Husen Marsen Brav. Maria Udsborg igen. Hvem er smil ved øjne? Smil. Øjne. Øjne også. Ej, jeg er ligeglad. Men øjne, det er jo næsten det er en del af smilet jo. Ja. Hvad? Det er det jo. Maria ud spørger igen. Igen. Maria, top 3 i bedste drengevenner. Det kan jeg ikke sige. Det kan jeg heller ikke sige, jeg har mange venner. Det ved jeg ikke. Alle. Det er i hvert fald nogle. Også de har Ja. 3 Ja. ud, og Benja han er også med. Så han så Ja, på Benja, iPad. han er bare... Det næste Okay. spørgsmål kommer fra Maria ud igen. Top 3 bedste pigevenner. Hvor ramte jeg det hele? Jeg har Det kan jeg heller mange. ikke sige. Jeg har mange. Mikkel, top 3 bedste pigevenner. Det ved jeg sgu ikke. Jeg siger ikke noget. Maria ud. Det vil jeg ikke udtale Top mig. 3 kærester. Bedst kan lide. Jeg har ikke nogen kæreste. Heller ikke mig. Top 3 kærester bedst kan lide. Hun er bare sprogspidser. Jeg kan ikke forstå hende. Elsker I også? Spørg Maria ud. Nej. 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 Spørg Abdullah i 20. Hvad synes I om mig? Du er iskold. Ja. Du er min bro. Du er god til fodbold. Virkelig. Iskald G. Maria ud siger, elsker jeg drenge, og så står der passer Anna og Mikkel godt sammen. Ja. det er Nej, fint nok. det synes jeg ikke, fordi virkelig han er meget pænere end Anna. Anna hun er bare grim. Ja. Mikkel, hvad synes du selv? Det vil jeg ikke svare på. Spørg Maria ud. Hvem passer mig og Mia bedst med drenge? Hvad? Hvad står der? Steffen Benjamin B. Ja, synes jeg også. Maria ud spørger. Nej, CMH girl. Hvem er det? Jeg kender hende ikke. Det er sådan, du spørger, hvad synes I om mig? Ja, Jeg du kender kom. dig ikke. Jeg kender det ikke. Vi skal lige se, hvordan hun ser ud. Bøsse. Fucking tennis. Så pænt er hun ikke. Okay, hun er ikke engang pæn. Maria ud spørger igen. Hvad synes om hinanden? Jeg elsker jer. I lige måde. I lige måde. Og Benja. Mikkel, Fuck få en besked dig, igen, Maria. mand. Anissa 0123. Spørg. Real Madrid eller Barcelona? Barcelona. KF KF eller eller KB? KB? KF. Og en besked igen. Må I... Og bare også med. Eller Bjert eller KB? Nå, Bjert. Nå, Bjørn. Tal mig om Bjert. KB, Nå, det er Bjert. sådan. Ja. Det var nogle svin. KB slikker. Maria ud. Sne vs sol. Sol. Sol! Maria ud spørger igen. London vs New York. Jeg har aldrig Jeg har ikke været. Begge steder. Og så spørger Frederik Bang. Mickey Mouse vs Anders Sand. Anders Sand. Ja, han hedder Anders. Anders, det føler mig et godt navn. Anders Sand. Og så Okay. spørger Frederik Bang igen. København vs Vejle. København. Ja. Personlighed 1-10. 10. Fra hvad? Fra 1 til 10. 1-10. Til hvem? Frederik Bank. Frederik Bang. Jeg kender ham ikke. Okay. Jeg kender ham godt. Ja, han er sød. Simpelthen. Anissa 0123 spørger. One Direction vs Justin Bieber. One Direction. Justin Bieber. Nej, ikke Jeg kan One. ikke, jeg kan ikke lide Jeg kan ikke lide noget af dem. Ah, Computer jeg vs kan godt lide nogen, mobil. jeg kan godt lide nogen, der sang. Justin. Computer vs mobil. Computer. Mobil. Samsung vs iPhone. Nej, iPhone. Samsung. iPhone. Fodbold vs håndbold. Fodbold. Selvfølgelig fodbold. Fodbold. Pandekager vs is. Pandekager. Det smager fandme godt. Is. Med Nutella. Ah, det ved jeg sgu ikke. Vinter vs sommer. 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 Ude vs inde. Inde. Ude. Hvis man kan have telefonen udenfor, så er det også fint nok. Ej, jeg ved det ikke, jeg er ligeglad. Og så Count Bradford popcorn ved slik. Slik. Popcorn. Hvad? Jeg kan bedst lide popcorn. Og så spørger Maria ud. Hvad med jeres bedste ven? Jeg har Nej, mange. det kan jeg ikke sige. Det kan jeg heller ikke. Det er min Det kan jeg mor. heller ikke. Ikke klart min mor. Og det er min Næste spørgsmål kommer fra Maria ud igen. Anne vs Mia. Anne. Hvis jeg, Mia. hvis jeg skulle sige en. Anne.
Kom, lige lidt til. Anne vs. Maria. Anne. Anne, selvfølgelig. Anne. Okay, sluk lige for FIFA, bare snak videre. Mia versus Maria. Spørg Maria ud. Mia. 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 Apple vs. hvad til at sige? Apple. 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 Fodbold vs. jeres mobil. Fodbold. Fodbold. Mælk vs. vand. Nej, kæreste vs. Vand. venner. Nå. Nej, vand. Nå jo, Kæreste versus venner. venner. Jeg har ikke nogen Venner. kæreste og venner. Venner. Det er klart. Mælk versus vand. Mælk. Mælk Mælk. er meget bedre. Vand. Vand også. Lys versus mørke. Lys. Lys. Mørke der er for spyg, når man spiller Slender, ikke om ikke? Nej, Benja. Skal ud. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Spørg Maria ud. Muammer. Dine muskler. Anders, dit aflange hoved. Din trolde, Nina. Jeg ved det ikke. Jeg kan lide, Jeg kan lide alt ved jer. Jeg kan også lide alt. Lige udover, at jeg lægger et bedre end pik i. Hvad vil jeg Drømmepige. spørge Mia? Drømmepige. Mirakil. Har ikke noget. Det er forskelligt. Det kommer an på, hvordan de er. Ja, Altså, ikke udseendet kun. Ja. også personligt. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Det har vi ikke. Ja, det har vi. Det er lige meget. Hvad kan I bedst lide ved Anne? Ingenting. Gribe. Det er bare fordi Mikkel kan lide hende. Hendes Ja. ost. Ej, hendes hår. Hun er bare grim. Hun er god til fodbold. Ej, okay. Men hun er mig. Hun er bare dårlig. Det er jo bare. Ja, jo, hun er. Hvad kan I bedst lide ved Maria? Ingenting. En lille smule i dit hår. Ej. Okay. Og hvad kan I bedst lide ved Mia? Hun er kæreste med Benjamin. Hendes flyner. Ej. Det er godt, hun er kæreste med baby. Ja. Beskrives med 3 ord. Irriterende ringer lidt for meget. Nej, ringer lidt. Nej, meget. Ringer lidt meget, det var 3 ord. Ja, det tænker jeg også. Ringe lidt meget. Damper. Så skal du ligesom det 3 ord. Der er armbarn. Okay. Hvad nu? Der er Er armbånd. vi grimme? Ja. Er vi pæne? Nej. Også en sportsmester til. Er vi søde? Ja. Nej. Ja. Ja, med beskederne er I. Lidt. Ja. Er vi sjov? Nej. Nej. Skal I finde en dag? Nej. Måske til LB-kop næste år. Ja. Tyk vs. tynd. Hvad tynd? Tyk. Betyder vi noget Tykke for jer? bryster i hvert fald. Betyder vi noget for jer? Ikke specielt. Nej. Er I forelsket, hvis ja i hvem? Nej. Jeg er forelsket. Nej. Nej. Virkelig? Det er for mig. Okay. Anne. Kan I lide Maria som kæreste? Nej. Nej, kan I lide Anne som kæreste? Nej. Mikkel kan jeg godt. Kan I lide Mia som kæreste? Nej. Nej. Det vil være synd for Ryger hvis ikke ryger. Ikke ryger. Ikke ryge. Ikke rør. Ikke kikset ryge. Adidas hummel. Adidas. Adidas. Jeg Verdens bedste fodboldspiller. Zlatan Ibrahimovic. nej, Lampard. Cristiano Ronaldo. Det bedste Det bedste fodboldmærke. Nike. Adidas. Nej. Adidas. Marmelade versus syltetøj. Marmelade ved syltetøj. Det er sgu da det samme. Ja, nej, marmelade, det er sådan jordbær. Nå, sylt. Marmelade. Har du nogensinde hørt marmelade. jordbær syltetøj? Nå ja, det har du. Marmelade. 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 Der er ikke flere. Der er ikke flere! Der er ikke flere. Ja, Farvel. Farvel. Tak for i dag. Tak for at I så med. Fuck ja.